det meget øde Stillehav, og det vil jo det er i hvert fald den gode nyhed. Så spredes det så i en stort areal, og der er nogle australier her, Australian Radiation Service. Skal jeg lige sige goddag til et kamera, kan jeg se. Men hvis I kan se, hvad der sker bagved, så kommer der i hvert fald... Ja, sådan, det var bedre. Så har vi næsten godt. Jamen, det er live TV, sådan er det altså. Kameraerne gør ikke altid, som vi vil have det. Men lad os lige kigge på, det her område her. Det spreder sig, og det rammer altså den amerikanske vestkyst et eller andet sted mellem 6 og 10 dage.